Hej, jeg hedder Morten Larsen, og jeg vil i denne video her fortælle jer, hvordan er du lettest muligt kommer op i en singleskøller. Du gør det på 15 sekunder, hvis du er en lille person, og du gør det på 45 til 1 minut, hvis du er en stor person. Prøv det praktisk i svømmehallen eller i det lokale farvand, hvor der er i ror. Lad være med at tro, at I kan det, før at I har prøvet det i praksis. Det er ikke særlig svært, det er et spørgsmål om teknik. Prøv det i en singleskøller, som er gammel, som ikke skal bruges til noget. Lad være med at gøre det i en træskøller, for den går i stykker. Hvis der er I vælter i træskøller, så svøm ind til land, fordi ellers går de i stykker. At komme op i en singleskøller, når det er i plastik, det er muligt. Forestil dig nu, at du har prøvet, at du er væltet i skylleren, og du nu ligger i vandet således her. Det første du skal gøre, det er at få årene samlet her omkring dig. Foden vendt rundt, og så skal du få årene samlet lige her omkring, hvor skinnerne de slutter. Og helt små personer på 45 kilo og sådan noget, de kan hoppe lige op sådan her. Det kan du ikke, hvis du er en stor person. Så bliver du nødt til at gøre brug af en anden teknik. Vi er nødt til at få brug af, at du får samlet årene her. Årebladene, de skal ligge flat længere ud, således at de er flugter med vandoverfladen. De må ikke ligge sådan her. Så går det galt, når du kommer op. De skal ligge sådan her. Ja. Når du så ligger i vandet, så gør du det, at du holder fast på årene, og så giver du et skub, trykker til, svinger benet op, og ligger der sådan her. Og så er den store øvelse blot at få mødet sig herhen og benet op, og så er du op. 45 sekunder, det kan de store personer. Vi prøver at se, hvordan det foregår i virkeligheden. Ja. Så er vi sådan set ved at være klar, Charlotte. Ej, det er fint det her. Ja. Det er lang tid siden, vi har prøvet at stå. Værsgo. Ja, tak. Det vil være mig nær at få lov til at være på, ja, bemærk rådene, de er flade på vand, eller flade er det her. Ja. Så er hun klar til at kaste overkroppen op. Ja, det er rigtigt. Sådan det, ja. Overkroppen den op, ja. Benet op, ja, det er rigtigt. Ja, årene de er flat på vandet. Du mærker det? Årene er fladt på vandet. Sådan der, ja. Det er sådan der, det skal gøres. Og så er det sådan set bare at, med elegante små bevægelser og kalde sig hen. Kanten. Sådan der. Smukt og elegant. Det kan ikke gøres bedre. Ja. Ja, vi er klar. Se, nu får hun fat i overbladet der, eller oven. Og så er hun klar til at kaste sig op over der. Sådan der, så har hun over. Nej. Dernede, ja. Ja. Sådan der. Det kan ikke gøres bedre. Så er det bare i små elegante bevægelser hen over. Der, ja. Åh! Oh, det var lige ved at gå galt der.
Det er fantastisk. Jamen,